der er rigtig meget glad til at lege af min film og min YouTube. Og jeg sidder i bus 130 nu og på vej til Kirkeberg Torv. Og på Kirkeberg Torv skal jeg af og skal med en anden bus, som hedder bus 300S mod Nærum. Og jeg skal af ved Bøden Station. Så nu ved I også det. Michelle. Sådan der.